Jeg hedder Ole, og min kone og jeg havde besluttet os til, at vi ville finde et hus, som var fremtidssikret, hvor vi kunne se os selv blive gamle i. Og det var sådan set vores tredje hus. De 2 første huse havde vi selv sat i stand. Men vi havde lovet os selv, at ved det tredje hus, der ville vi bruge en arkitekt. Og da vi solgte vores gamle hus, så spurgte vi vores ejendomsmægler, om han kunne anbefale en arkitekt, og han anbefalede Christian. Og så fik vi Christian ud. Og i virkeligheden så sagde vi jo til ham, at her har du et rækkehus fra 71. Hvordan skulle det se ud, hvis vi nu lavede det i 20'erne i stedet for? Og så fik Christian lov til at pille alle vægge ned, tage gulvet op, tage lofterne ned. Og sammen med Christian lavede vi så en ny rumfordeling, som passede bedre til vores behov. Og så gik vi ellers i gang med processen. Og Christian levede jo meget op til det, som vi gerne ville have fra en arkitekt, nemlig at komme med de idéer, som vi ikke selv tænkte på. Og noget af det, der var rigtig fint med Christian, det var, at udover at vi fik lavet en rigtig fin ny rumfordeling, så alle de steder, hvor vi skulle tage en beslutning, så kom Christian faktisk med et katalog, hvor der typisk var 3 alternativer. Og så kunne vi sætte os ned i kataloget over vores eget hus, og så sige, det er sådan, vi synes dørhåndtagene skal se ud, det er sådan, vi synes gulvene skal se ud, det er sådan, vi synes fliserne skal se ud. Vi har i hvert fald ikke fortrudt. Det var fantastisk for os at prøve at bruge en arkitekt i stedet for. Vores døre var aldrig kommet til at se ud, som de gjorde, hvis vi ikke havde haft Christians på. Hele lyssætningen i huset havde Christian fuldstændig kontrol over. Gulvene, den enkelte flise, hvordan den skulle lægges, tegnede Christian, så vi vidste, at håndværkerne lagde den lige præcis, så det blev pænest muligt. Så vi har været kolossalt tilfredse med det forløb, vi har haft sammen med Christian.